Goddag og velkommen til en vlog. En V-log. Noget man snakker ind i en linse og bare ser totalt spads ud. Goddag alle sammen og velkommen til denne spændende tirsdag. Sikke vi har modet os. Røv på vej. Jeg har lagt fliser i dag, og jeg har smadret hånden, og jeg er fri i morgen. Og det er lækkert. Så der er de to negative ting, og så en god ting. Udover det, der sker mange ting for tiden. Vi har rundet 150.000 subscribers. Yes. Shark giver mig selv mig deres kasket. De har faktisk selv mig 5. Og jeg ved, at Lasse vil have den. En anden hat. Gerne vil have den. Og jeg ved også godt, at jeg har 5 liggende. Så hvis du vil have en, Lasse med den, så må du komme forbi og hente en. Jeg skal med glæde lave en kop kaffe, eller what the fuck du nu drikker os. Du kommer. Name it, ikke? Udover det, jeg har lanceret min t-shirt shop. Langt om længe. Der er mange, der køber allerede. Jeg kan kun anbefale alle sammen til at gå ind. Brug alle jeres penge. Køb en t-shirt. Virkelig. Ej. I må helt selvom I har lyst til at købe en t-shirt, men til lands, ikke? Der er ikke noget federe end at se ens mærke alle vejen, logo alle vejen, jeg ved godt, at Slow CSS, han er højere end mig, og sådan noget, og Soda, han er bredere end mig, men alligevel kunne I godt lige tage, bare lige at købe en enkelt t-shirt, altså. Så køber jeg dem kraftedeme og giver dem ud til alle sammen. Vi har lanceret hjemmeside, forresten, I kan finde min tøjshop nede i beskrivelsen af den her video. Lige nede under Facebook-linket, cirka, der skulle det gerne ligge sammen med hjemmesiden. Ud af det, så har jeg også gxbgaming.dk. Hvis jeg har lyst til at gå ind og tjekke den ud også. Der er ikke noget spændende lige nu. Bevares. Det kommer der meget snart. Jeg skal bare lige have en tagwall op at køre. Lidt snart tagwallen kommer op at køre, så kan I poste ting derinde. Det er ligesom et forum. Så vil jeg sidde lige og skimme det ned og prøve at se, om jeg kan svare på nogle spørgsmål. Lige kigge i nogle af debatterne, eller hvad der nu sker derinde. Lægge nogle billeder op. Fuck et eller andet op. Og jeg håber virkelig, at en tagwall kommer til at fungere på hjemmesiden. Så vil den kun være anvendelig på hjemmesiden og ingen andre steder. Så kan I komme derind og chille, ligesom jeg gør, og slappe af. Vi skal også lave et log-on-system til hjemmesiden, som der står, så er mit hold i gang med at lave hjemmesiden. Altså, vi har Tanser og folkene bag Games2U og Hosting2U og Fuck2U og Fuck You2U og Computers2U har de også. Hvor I forresten kan købe en computer, som jeg har designet, en der hedder, den hedder bare Gatsby Gaming. Det er en computer 12.000, som jeg har designet i et Corsair-kabinet fyldt med Quiet Edition Blazer og det er frækt. Det kan jeg godt sige, at lige før jeg overvejede selv at købe den. Der er også mange af jer, der har lagt mærke til lagger i nogle af mine gameplays. Og det er simpelthen fordi, jeg kører med SLI. Har jeg fundet af? Nej, jeg kører med SLI. Og det er ikke så skide godt, når man prøver beta-spil. Fordi beta-spil er overhovedet ikke optimeret til SLI-kort. Og så lagger det en lille smule. Men jeg nænder ikke at slå det fra, fordi altså, det er bare surt at have to så dyre kort, hvis ikke man bruger dem begge to. Men jeg kan godt se, at måske jeg skulle tage at slå dem fra til spil, der ikke er egnet til det i hvert fald. Udover det kommer der en masse nye spil. Der bliver her til november, oktober. Jeg ved godt, der er lidt tid til endnu. Men der bliver jo udgivet vanvittigt mange spil. Og så synes jeg bare, at jeg skulle gå ind og kigge på kanalen der. Fordi ja, nu ved jeg, at i dag kommer den her vlog. I morgen kommer der højst sandsynligt, hør nu efter, højst sandsynligt noget Wolfenstein. Hvis alt går godt. The New World Order, det nye, ikke? Og derudover, så kommer der noget GTA. Det nye GTA kommer også, når det bliver udgivet. Der har han allerede en aftale med, og der kommer også noget Far Cry 4, når det bliver udgivet. Selvfølgelig gør det. Og der kommer noget Call of Duty Advanced Warfare også, når det bliver udgivet. Så kommer der selvfølgelig Battlefield Hardline, når det engang bliver lanceret til alle os mennesker, der rigtig gerne vil spille andre baner end den ene. Og der er også kun 2 game modes. Jeg håber, der kommer lidt flere. Jeg håber virkelig, der kommer nogle flere. Det er et rigtig fedt koncept, det der med politi og røver. Det er lidt mere lidt om Payday. Meget ligesom Payday. Man kan godt se, at det er Battlefield 4 med andre game modes og andre biler og sådan noget. Og det fungerer også fint nok. Blandt andet, hvis du skal have ammo fra en af dine support-kammerater, så kan du løbe over til ham, hold inde, og så snupper du ammo fra ham. Bare sådan, i stedet for, at han skal ligge det på jorden, og du skal vade rundt oven i det og dø og sådan noget. Så løber over til ham, tager ammo og løber igen. Det synes jeg er fedt. Det er en god ting. Også det der med, at man kan skyde kroge op og kravle op til steder, hvor det normalt ikke er nemt at komme op. At du kan have ziplines og taser guns og altså, det er super nice, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at se, hvad de finder på. Derudover, ja, hjemmeside, t-shirt shop, som jeg anbefaler, skal gå ind og kigge på, om ikke andet bare kigge. Og hvis der er noget, I synes mangler, som I rigtig gerne vil have, så skriv det til mig over Facebook eller et eller andet sted. Og så skal jeg nok bare starte med at skrive t-shirt shop. Så kan jeg se det, når jeg kigger over alle kommentarer, eller alle beskederne, så kan jeg se, der står t-shirt shop. Og så skal jeg prøve at se, om det er et krav, jeg kan efterkomme. Og hvis det ikke er, så sker der ikke noget. Hvis det er, så kan I finde det et par dage efter, måske en uges tid efter. Hvis ikke jeg svarer. Det er ikke altid, at I svarer på Facebook. Det er meget sjældent. Men ja, så skal jeg nok gøre det. Og hvis der er en pige, der sidder derude og gerne vil have en Gatsby trøje eller en Gatsby Gaming trøje, og der ikke er nogen, jamen så skriv endelig til Facebook, så skal jeg lave en pigeudgave af den trøje, du vil have. Det skal slet ikke hedde sig, at Gatsby ikke kan have fangirls, der går rundt i pænt Gatsby tøj. Selvfølgelig kan det.
altså, come on. Det bliver nice. Og sig til, hvis der er noget. Udover det, der er ikke så skide meget, jeg er stadig i live. Jeg bor stadig midlertidigt her hos de gamle, og det er pissekedeligt. Nu vil jeg gerne snakke om min egen lejlighed igen. Det her, det er lige ved at komme på nævnet. Man kan ikke råbe højt, for så råber de gamle, kunne så højt i kraft! For stuen af. Så det er svært at optage, det er svært at lave videoer til jer, men jeg laver videoer. Og der er også noget, jeg lige vil vedhæfte til det. Jeg ævler meget i dag. Jeg er begyndt at filme videoen en dag før. Den her video, den er så frisk, så den er faktisk filmet samme dag, som du sad og ser den. Du ser den, når det blev mørkt. Jeg lavede den, da det var lyst. Samme dag. Pisse fedt. Så der er i hvert fald friske videoer ofte, fordi jeg synes ikke, det er så godt, når man laver videoer og så dem ligge på lager. Det er dejligt, når man er stresset, men lige nu har jeg faktisk tid nok til at kunne lave en video hver dag. Så jeg formår at prøve at holde det frisk. Altså videoerne, så der kommer en frisk video hver dag. Battlefield Hardline har jeg optaget sammen med Spilministeriet, og der vil jeg gerne tilknytte en note. Der er ikke så høj in-game lyd, og det er fordi, at Battlefield Hardline har et eller andet mærkeligt med deres lyd. Enten så er det sindssygt højt, eller også så er det der slet ikke. Og da jeg filmede stolen på 1%, og det ved jeg godt, det er lavt, men det var det, Thomas fra Spilministeriet havde sagt, der er noget problem med det, og han havde prøvet på 1, og det var faktisk rigtigt, så tænkte jeg, fuck det, så tager vi den uden testoptagelse. Det skal man aldrig gøre. Test. Det er den gyldne YouTube-regel. Hvis du er stor YouTuber, så test for helvede, test alting. Hver eneste gang, så går der ikke nogen fejl. Og jeg bruger OBS, Open Broadcasting Software, til at filme med, hvis der er nogen, der stadig er i tvivl. Jeg bruger ikke Fraps, jeg bruger ikke XSplit, jeg bruger Open Broadcasting Software. Og hvis I tænker, det er for svært til mig, så gå ind og kig på Brians kanal. Han har lagt en video op, hvordan man sætter det op første gang. Jeg mener også, Benny har lagt det der op. I don't know. Brians kanal er nemmere nok at finde. Brian from Denmark. Det er bare at søge. Brian from Denmark. Så kommer han frem, og så kan I finde den ene af hans video. Han lægger ikke så mange videoer op, han streamer mere. Så der er helt klart også en lille OBS-guide der. Udover det, så skal jeg se, om jeg har fået det hele med i dag. Det er jo sådan mere en info frem for en blog egentlig. Jeg har lige vist fået nye kaffebønner, de smager super lækkert. Og jeg vil kun sige tak til min chef, for jeg har et arbejde, så jeg kan købe kaffebønner. Udover det, så burde der gerne en af de næste par måneder ske nogle store ting på kanalen. Hvis jeg er meget, meget, meget heldig, så vil det være så stort, at jeg rent faktisk ikke behøver at have mit arbejde mere. Og når det sker, så kommer der videoer. Det kan jeg godt love jer for. Så kommer der edderløs med videoer, og der kommer bare masser af videoer. Streams, whatever. Altså, hvis jeg ikke har et arbejde, så har jeg tid til at lave videoer fuldtid. Og nu har jeg lavet videoer, mens jeg har haft arbejde og kæreste og alt muligt. Det har været fuldstændig sindssygt hårdt. Og jeg har stadig, jeg er ikke død af stress endnu, men jeg kan godt mærke, at det har taget hårdt på mig de sidste par år med alle de videoer hele tiden. Men jeg kører det stadig. Jeg håber og beder til, at jeg kan leve af det her en eller anden dag. Gerne inden for de næste par måneder. Der er i hvert fald blevet sat nogle ting i hak nu, som kunne gøre, at jeg kunne leve af det inden for de næste par måneder. Og det er ikke Patreon, det er ikke andet. Forresten, jeg tjekker Bennys Patreon ud. Benny og mig, vi over er flyttet sammen. Og Benny, han er jo all in på YouTube, så det bliver lidt svært for os at få økonomien til at hænge sammen. Jeg siger ikke, at I skal gå ind og gøre det for den sags skyld. Og lad være, endelig gør det, hvis I har lyst. Men man håber på at flytte sammen med Benny. Det er også en lille ting, hvis I ikke har opdaget det nu, så flytter mig og Benny, AKA Green Studios Iron, sammen. Og det bliver super nice. Så skal vi bo, og så skal vi filme og lave alt muligt spas døgnet rundt. Og måske er det blive syg, det kan godt være, at det er sol, der gør, at jeg bliver syg. Men ja, det bliver så godt. Så godt. Hvis jeg kommer til at leve i YouTube og flytter sammen med Benny, then my life is complete, you know. Altså, så skal man bare finde sig ud. Kæreste, og whoopty, så er det overstået. Og forresten, Julia er ikke min kæreste. Nu stopper jeg. Jeg ved, der kommer nogen. Hvad med Julia? Hun er da en sød en, ikke? Passer det godt sammen? Julia er min dejlige veninde, som har underholdt mig her i en dejlig weekend. Det var pisse hyggeligt, mand, og vi havde skide sjovt. Og ja, hun ville med til at filme en vlog. Det er jo dejligt, at vi kan få nogle gæster ind i vloggen, så det ikke altid bare er det kedelige nørd, der sidder her i et rum, hvor der er lyst mørkt herovre, og lyst der, og jeg ligner spasser fra den ene side, og jeg ligner næren fra den anden side, altså det går ikke. Men i hvert fald, tak fordi I gad at kigge med, og tak fordi jeg måtte spille 9 minutter og 27 sekunder af jeres liv. Og nu vil jeg gå ud og sætte noget kaffe over, og så vil jeg onanere. Eller så spiller computer. Nej, det kan jeg skal selvfølgelig ikke spille computer nu. Det vil være plært. Men I må have det rigtig godt, og jeg vil tøse lidt videre med noget kasket! Og hvor kan I få den her hat hen? Jeg tror ikke, I kan få den endnu. Jeg tror faktisk ikke, den er til salg inden på Shark Game nogen steder. Jeg kunne se det. Det kan godt være, at jeg har taget fejl. Om ikke andet, så må I godt linke til Shark Gaming side der, hvor man kan købe den. Fordi det er en fed hat. Det er det.
Altså, den er ikke lige min stil, den er lidt for ekstrem, men den er, altså, den er fed. Det er den. Den er anderledes, og det er god. Men i hvert fald, kan jeg have det skide godt. Mit navn er Gex, og vi ses. Hej.